Super. Hej alle sammen, og velkommen til den her lounge. Jeg hedder Signe, og jeg er med som backup for Lene, som afholder loungen i dag. Lounge er jo et webinar, som bliver afholdt her sidste torsdag hver måned, hvor vi simpelthen fortæller om nogle forskellige autopilot-emner, f.eks. prislister, som Lene hun vil fortælle lidt om i dag. Prisliste-emnet det er lidt omfattende, så derfor har vi valgt at dele det op. Så første del er i dag, og næste del det er så i næste måned, simpelthen, så vi kommer hele vejen rundt. Det skal vi nok fortælle lidt mere om senere. Men I kan selvfølgelig allerede tilmelde jer del 2 allerede nu. Vi har nogle retningslinjer her i Autopilot Lounge, så vi sikrer os, at det bliver en god oplevelse for alle deltagere. Vi har valgt at optage Lounge og lægge det ud på vores hjemmeside, så I kan få lov til at gense det, eller vise det til nogle kollegaer, som ikke kunne deltage i dag. Bare roligt, det er kun Lene og jeg, der vil kunne blive set på videoen. Der er ikke deltagernavne, der er ingenting ellers, så det er kun Lene og jeg. Lounge er ikke et kursus, og det er heller ikke konsulenthjælp. De emner, vi tager op, de er meget brede, simpelthen for at dække flest mulige deltagere og behov. Og derfor dykker vi heller ikke ned i virksomhedsspecifikke emner og detaljer. I må rigtig gerne stille spørgsmål. Der er sådan en lille Q og A nederst på jeres skærm. Der kan I bare gå ind og stille spørgsmål. Jeg skal nok forsøge at besvare nogle af spørgsmålene, dem der giver mening. Og ellers så får I en mail ud i morgen med både spørgsmål og svar tale, så I kan simpelthen læse hinandens spørgsmål. Jeg ved også, at I kan trække rundt på Lene som mit billede, hvis vi nu lige pludselig dækker noget. Det sker nogle gange i Zoom, når Lene hun skal tage og fortælle. Der kan I altså trække i vores billede og flytte rundt på os, hvis I nu skal se det hele. Jeg slukker mit kamera og min mikrofon, men er selvfølgelig med som backup. Og så vil jeg ellers bare give ordet videre til dig, Lene. Jeg lukker nu. Tak for det, Signe. Jeg hedder Lene, og mange af jer har nok snakket med mig i hotline. Det er det, jeg laver, og så arbejder jeg også med formidling. Det vil sige lounges, manualer, den slags ting. Lige det første, sådan en af de ting, der skal være på plads, og det er, at til allersidst i loungen i dag, der vil jeg vise et lille snip fra en database, og der bruger vi selvfølgelig vores demodatabase, som er udelukkende fiktive data. Så der er ikke noget hemmeligt, der bliver udleveret på nogen måde. Bare lige, så er det på plads. Formålet med loungen i dag, det er sådan mest af alt, så vil jeg fortælle noget om konceptet bag prislisterne i autopilot. Og for at det giver mening at snakke om prislister, så er jeg nødt til allerførst at være sikker på, at hele konceptet omkring reguleringsdatoerne er på plads. Så det er der, jeg vil have det største fokus. Jeg vil også snakke noget om ambitionsfaktor gang kostpris. Brug lidt tid på det. Og så vil jeg ellers snakke en hel masse om reguleringsdatoer og prislister, og hvad kan de bruges til at styre de der reguleringsdatoer. Så først næste gang, der kommer vi sådan til det mere detaljerede, det finmaskede. På den ene side kunne man, og på den anden side kunne man, og fordele og ulemper og sådan noget. Men i dag, der er det sådan det helt store, det overordnede og det generelle, det som for lige at være lidt ukorrekt i det, det man er nødt til at have på plads, for at alt det andet begynder at give mening. Så det var alt baggrunden. Det her med ambitionsfaktor gange kostpris, det afhænger af, hvordan jeres database er sat op. Der er mange, der kører med, at på fastprisdeltagerne, der bliver ambitionsfaktoren gange kostpris, det er det, der giver den der lidt fiktive salgspris på en time. Og det er simpelthen for, at efterhånden, som sagen udvikler sig, så kan man justere, hvad er hver enkelt times værdi. Det vil jeg lige prøve at lege lidt med en whiteboard for at prøve at forklare lidt mere om det. Sådan her. Så. Kønt bliver det ikke, men det må jeg leve med. Så hvordan fungerer ambitionsfaktor gange kostpris? Jeg kan se, at det ikke er alle sammen,
der bruger den indstilling, så det er derfor, jeg synes, det er vigtigt lige at forklare det. Og også forklare, hvorfor at ambitionsfaktor gange kostpris er uafhængig af tid. Det er noget af det, der er virkelig vigtigt at have i baghovedet, at når vi snakker prislister og reguleringsdato, så er det sådan noget, der udvikler sig i tid. Men hvis man kører ambitionsfaktor gange kostpris, så udvikler det sig ikke i tid. Så er det, som det er. Lad os sige, at vi har sådan en tidslinje her. Det kan alle se, det er en tidslinje. Herhenne i starten, der har vi en AF gange 2. Altså ambitionsfaktoren er lige med 2. Det betyder, at vi har et eller andet beløb, som er kostprisen på de timer, der er afleveret. Og fordi den er 2, så bliver det tilsvarende mængder, som så bliver lagt oveni. Og det her, det er så salgsprisen. Det her, det er kost, og alt i alt, så er det salg. Og lad os sige, at efter noget tid, så opdager man, at det her, det er en vidunderlig situation, at det går hurtigere end beregnet, og vi kan gennemføre det her arbejde på kortere tid. Så vi skal bruge færre timer. Så hæver man måske ambitionsfaktoren til at blive 2,5. Det vil sige, at kostprisen, den har vi stadigvæk, men så får vi et større overskud til salgsprisen. Og det, der så sker her, det er, at de timer, der lå her, som i starten havde ambitionsfaktor 2, de bliver faktisk også justeret, sådan at de får den samme ambitionsfaktor. Så alle de timer, der ligger herude i fortiden, de får genberegnet deres salgspris, så de alle sammen bruger den samme faktor. Det er en meget, meget vigtig forskel imellem at køre det som prislister og køre det som ambitionsfaktor gange kostpris. Det var det, jeg lige ville starte med at vise og prøve på at forklare, hvorfor at jeg kalder det, at den på en måde er uafhængig af tid. Så tilbage nu. Godt. Men hvad så med styring i tid? Hvad er det, man kan styre i tid? Og hvorfor? Hvad er fidusen i det? Altså for eksempel kostpriserne. De kommer jo altid fra en prisliste. Det er dem, der ligger til grund for det hele. Kostpriserne, de udvikler sig i tid. En medarbejder stiger i anciennitet, stiger i løn osv. Og det skal man jo have en eller anden måde at styre. Og det er prislisterne, og det er reguleringsdatoen, der styrer det. Men hvad er så en reguleringsdato? Kan den ud i sig selv? Nej, det kan den ikke. En reguleringsdato alene, den gør ikke en snus. Det er først, når du knytter noget til den reguleringsdato, at den begynder at have en effekt. Man kan sige, at en reguleringsdato, det er sådan en form for knage. Og hvad den gør? Det er det, der det afhænger af, hvad du hænger på den. Når du opretter en reguleringsdato, så bliver du bedt om at give den et navn, give den et beskrivelse. Så det vil jeg lige sige lige to pip om. Fordi i Hotline, der oplever vi, at folk har lavet en reguleringsdato, og så har de kaldt den Lise Ny Løn. Og så 2 måneder senere, så kommer der en eller anden sag for eksempel, som skal have en sagsprisliste. Og så kan det godt være svært at gennemskue, at den her reguleringsdato, der hedder Lise Ny Løn, også kan bruges til at hænge en sagsprisliste op på. Men det kan den godt. Så derfor generelt, så anbefaler vi at give de her reguleringsdatoer nogle neutrale navne, som ikke, hvad skal man sige, snæver ens egen synsvinkel ind, men hvor man kan fornemme, at det her kan bruges til hvad som helst. Så lige et pro-tip, det er, at hvis I har reguleringsdatoer med sådan nogle snævre navne, så kan I faktisk omdøbe dem. Det er noget nyt, der er kommet her for nylig. Hvis man dobbeltklikker på den, så kan man få lov at omdøbe en reguleringsdatos navn. Så det kan være en god ting at gøre for måske få ryddet op, eller gøre det lidt nemmere for sig selv. Så. Jeg har en knagerække.
Så det, jeg gør, det er, at nu hænger jeg nogle generelle prislister på. Jeg hænger en generel prisliste for april på. En for maj. En for juni. Og en for juli. Og hvad styrer de her generelle prislister så? Jamen, de styrer kostpriserne. De styrer, hvad koster det for en medarbejder? Og på den måde, fordi de styrer kostprisen, så styrer de indirekte også salgsprisen, når man kører ambitionsfaktor gange kostpris. Men det er på mere sådan et lavere niveau, mere i baggrunden. Det er ikke sådan direkte, man ser det. Men hvad så med en medarbejder, der for eksempel har været ansat i 5 år, når vi når til januar? Det er måske Lise, der har det, og så når hun når de der 5 år, så skal hun stige i anciennitet og dermed også i løn. Jamen, det, eller måske er det i april, så hænger vi en ny løn til Lise på datoen i april. Og hvis der er en anden medarbejder, som opnår det samme senere på året, jamen, så får de også bare en. Men det er ikke nødvendigt. Prøv at se. Hvis Lise stiger her i april, men Per stiger i juli, så er det kun nødvendigt at putte Lise på i april. Hun behøver ikke at blive puttet på den generelle prisliste i juli. Det er kun de medarbejdere, der rent faktisk har en forandring, der behøver at komme på en dato. Så derfor, hvis man har mange medarbejdere, så kan det være en fordel at have en reguleringsdato per måned, sådan at man kan justere medarbejderen en af gangen, og man kun har dem på, som rent faktisk har en ændring. Der er også nogen, der vælger at have en reguleringsdato om året, og så får alle medarbejdere, hvad de nu skulle have reguleret på det tidspunkt. Det er forskellige måder at gøre det på, alt efter hvad man er forpligtet på, og hvad man synes er fair over for medarbejderne. Så er der noget andet, som også bliver styret af reguleringsdatoerne, og det er priskategorierne på medarbejderne. Det kan være hvad som helst, man kalder dem. Nogle kalder dem ingeniør under 5 år, eller projektleder, eller seniorarkitekt, partner, sådan nogle ting. Og igen gælder det samme. Hvis der sker en ændring på en bestemt dato, så skal den dato ligge der som en reguleringsdato, sådan at vi får trukket en skarp skillelinje mellem før og efter. Og så på den der ændringsdato, der hvis personen bare skifter priskategori, men kostprisen ikke ændrer sig, salgsprisen ikke ændrer sig, så behøver man ikke sætte dem ind på en generel prisliste, så er det nok bare lige at sørge for, at de står rigtigt deroppe i listen over priskategorierne. Det kan man også gøre. Så det kunne for eksempel være, at der var en, der fik en anciennitetsændring her i april. Eller det kunne være, at de fik en i juni. Det er en anden en. Det kan være hvornår som helst. Bare det, at vi har sådan en reguleringsdato, så kan vi gøre det. Men hvad er det så, der udvikler sig ud over kostpriserne og priskategorierne? Det kan salgspriserne for medgået tid. Det kan også udvikle sig over tid, hvis man ikke bruger ambitionsfaktor kostpris, så kan det også være fastprissagernes priser, der udvikler sig over tid. Altså, så kan man oprette det som en sagsprisliste eller en delsagsprisliste, en kundeprisliste. Det er også det, vi kalder specialprislister. Og de kan også hænges på datorerne, uanset om der er noget, som berører medarbejderne eller ej. Det kan være, at det er 2 forskellige sager, der skal justeres på samme dato. Så hænger vi dem bare på der. Eller det kan være, at en af dem bliver justeret på et andet tidspunkt, så hænger vi den på derhen. Du kan hænge lige så mange prislister, du vil, på en knage. Det er der ingen grænser for. Og hvis en sag forandrer
prisen, den, det kan være, den skal indeksreguleres, eller at I laver nogle forhandlinger i kontrakten, sådan at der er nogle priskategorier, der skal afregnes anderledes efter et bestemt tidspunkt. Så kan du lave den samme sag på en dato, og så forny prislisten på et senere tidspunkt med nogle nye priser. Det kan man sagtens. Det er også det, du bruger reguleringsdatoerne til. Men det er jo ikke altid, at der sker nogle forandringer i sådan en sagsprisliste. Nogle sager, de løber med den samme pris fra start til slut. Og så er det jo fint. Så er det kun startdatoen, der er relevant. Så behøver du ikke at lave sådan nogle opdateringspriser undervejs. Og det er jo rigtig fint så. Så er det nemt at have med at gøre. Så kan der også være situationer, hvor en medarbejder, nu kommer vi over i det lidt mere kompliceret. Der kan være en situation, hvor en medarbejder ændrer en priskategori på en dato. Og den her medarbejder, fordi personen ændrer priskategori, så stiger de også i salgspris. Og den her medarbejder er måske også på nogle sagsprislister. Så skal, hvis den her ændring skal slå igennem på salgspriserne inde på sagerne, så skal du faktisk ind og forny sagsprislisterne også, for at få den her ændring til at slå igennem. Medarbejderen behøver, det behøver kun være den ene medarbejder, der bliver sat ind på den der fornyede prislist. Andet behøver man ikke. Og så vil jeg lige vise noget om, nu har jeg snakket en hel masse om alle mulige forskellige steder, priserne kan komme fra, og datoer og ændringer og sådan noget. Jeg vil lige vise noget om, hvordan ser man det så? Hvis man sidder der og bliver lidt i tvivl på den her sag her, eller den her delsag, hvor kommer prisen fra? Så vil jeg godt lige vise, hvor kan man slå det op, og hvor kan man sikre sig, at man kan finde det rigtige. Jeg skal lige dele. Ja, sådan her. Det her det er vores demo-database. Det er sådan noget sandkasse-data. Jeg er gået ind på et delsagskort, fordi her i midten, der står salgsprisberegningen. Det her, det kan du ikke ændre på, men du kan aflæse, det er derfor det er grudt ned. Denne her delsag har en sagsspecifik prisliste. Og jeg kan se datoen, hvor det startede. Hvis jeg gerne vil se lidt mere grundigt, hvad, hvordan og hvorledes, hvem arbejder helt præcis, og hvilken pris går de ind med, sådan man, det kan godt være rart at kunne dobbelttjekke, hvor kommer prisen fra. Så går jeg herind i afleveringsstatus. Så ser jeg, hvilke medarbejdere har afleveret på lige præcis den her delsag. Prøv at se. Her. Der kan jeg se, at de fleste de kører stadigvæk på den oprindelige delsags, oprindelige sagsprisliste. Men en medarbejder, hende her, hun er steget i, hun har ændret priskategori. Derfor har hun fået en ny salgspris. Og det ligger så på en ny dato, på en ny reguleringsdato. Den herinde er rigtig, rigtig god til at se detaljerne, og hvor kommer hvad fra, og hvor meget er det ene og det andet. Den yderste her, den giver sådan et generelt overblik. Jeg vil også lige vise, hvordan ser det ud, hvis man kører ambitionsfaktor gange kostpris. Hvordan ser man så det? Og det har jeg en fastprisdelsag her. Til at vise, der har jeg delsagskort, og så står det her meget tydeligt med sort oppe i toppen. Og jeg kan se inde i afleveringsstatus, hvilken dato kommer medarbejderens kostpris fra. Der er en, der ikke har fået en lønregulering her i 21, men det har de andre. Så det var det, jeg havde at vise her i dag. Og så i næste launch om en måned,
så vil jeg komme mere ind på, jeg vil vise specifikt, hvordan gør man, når man vil lave, når man vil opdatere sådan en deltagsprisliste for eksempel. Der er også en masse udråbstegn derinde. Hvad kan man bruge dem til? Så vil jeg vise noget om priskategorier og forklare, det, hvordan kan man have tre forskellige salgspriser på den samme medarbejder. Jeg vil vise, hvis en medarbejder har to forskellige salgspriser på samme delsag, hvordan kan man gøre det? Og lige snakke lidt om fordele og ulemper ved at styre priserne på aktivitetsniveau i stedet for på delsagsniveau. Og så er der nogle funktioner, hvor man kan have en særlig både kostpris og salgspris, som kan knyttes til en aktivitet. Det vil jeg også sådan lige hurtigt præsentere. Så, men det var simpelthen for meget til, at jeg kunne nå det i dag. Så derfor tilbage til Signe. Tak for det, Lene. Vil du eventuelt stoppe med at dele skærmen her? Undskyld, det var godt, du sagde det. Det gør ikke spor overhovedet, og tak for det. Som sagt, og som Lene også fortalte, så vil der jo være del 2 af prislister næste måned. I kan allerede tilmelde jer nu, og det gør I bare i den samme sted. Jeg ved, der er en del af jer, der har gjort det, men skynd jer at gøre det. Lounge er jo som sagt ikke undervisning, og det er heller ikke kurser og workshops. Det er det her generelle overblik. Men vi tilbyder også mentorsessions, som for eksempel kunne være i prislister hos jer. Det er korte en-til-en online undervisning, som er specifikt inden for jeres virksomhed. Og prislister kunne være et rigtig godt eksempel på, hvad man kunne få en mentorsession i. Der kommer lidt information ud omkring det i morgen på mailen. Sidste gang, der sendte vi den ud lidt senere, end vi egentlig ønskede. Men i morgen, den her gang får I den altså i morgen. Der vil også være, jamen nu har det selvfølgelig ikke kommet så mange spørgsmål, men vi bliver hængende lidt endnu, så I selvfølgelig har tid til at stille, hvis I lige har nogle spørgsmål, I gerne lige vil have afklaring på. Så vil de også komme med ud i mailen i morgen. Der vil også være link til næste lounge. Og så vil der være spørgeskema med 6 korte spørgsmål, som I meget gerne lige må besvare. Så gør vi loungen endnu bedre, så lærer vi også lidt af det. Og til sidst så vil jeg også bare lige sige, at I skal selvfølgelig huske at tilmelde jer vores nyhedsbrev, vores månedlige nyhedsbrev, som kommer ud i starten af hver måned. Der er der en masse gode informationer og nyheder, blandt andet om lounge også. Og der vil også være link til det i mailen i morgen. Det var vist det, vi havde for i dag. Den var lidt kortere, den her lounge. Det var I jo også. Vi bliver hængende lidt endnu, så I kan nå at stille jer spørgsmål, hvis I har nogen. Og ellers så må I have en skøn torsdag og god weekend i morgen, når I kommer så langt. Tak for i dag.